God hjertelig velkommen her, Sargon Akon og Øst-Thailand, helt oppe i det høje hjørne. I dag er jo en stor dag, en stor, stor Buddha-dag. Der er jo allerede tændt lys her for Tong Bais mor, Tong Bais bror, Tong Bais anden bror og så lille Gav, altså nummer 9. Det er den lille dreng, der er der, som døde af en hjertefejl. Men sådan er der så meget, og Tong Bais mor, Miss Jais mor, Miss Koreas mor, og hvad de nu ellers hedder, alle tøserne. Ja, hun ligger der, og i dag er det jo, som jeg siger, en kæmpe, kæmpe dag. Fordi i dag kan man tale med de døde. Jo, tak. Om det er rigtigt, det skal jeg ikke kunne sige noget om, men det er det temmelig sikkert rigtigt. Og her, der er også tændt et lys, fordi her ligger jo Camilla Oliefyrs far. Og Miss Jais far, Koreas far og hvad de nu ellers hedder alle sammen. Så jo. Der er noget ved alting, det er bare ikke alting, der er noget ved. Men i dag, så bruger de ikke det gamle tempel. Men til gengæld, så skal det nye tempel i brug her. Og lad os gå ind og se, om der er liv allerede. Om der er ved at blive gjort klar til at... Ja... Til det store, til den store fest, store party, kan man jo godt sige, det er. Og så kan man jo så komme her og så slå på gong-gongen, og damerne har allerede taget førstepladsen. Tong Bais søster, den ældste af dem, hun sidder der. Ah, kun Tong. Så var det i hvor? What about this one? Can you make one? Boom! If I had a hammer in the morning, where? My Lucy? My Lou? Vi kan ikke finde hammeren. Der er simpelthen en, der har stjålet hammeren. Her er bananer og hvad det ellers er, der er. Ja. Vent. Nej. Og vent nøj. Vent nu til barna. Mig belej. Nå, han vil gerne have mine briller. It's okay or not? Check. Suai. Suai. My God. Hvad er hammer? Kun ned! Oh my God, Suai! Så vil de done, ciao! Ah, Mr. Plastic! Ah, oh, I take video, Mr. Electronic. You go speak with someone today. Blah, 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 blah. Blah, blah. Oh, no. Yeah.
Jamen, her står munkene jo og er ved at gøre klar. De tager lige pænt nystrået tøj på, og så, så skal der ellers være party i dag. Mr. Han, Mr. Carrot, Mr. Zhang. I speak with mama. Bla, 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 bla. Vi sætter dig med mig. Hallo, Juan. Hej, Juan. Juan. Jo, der er trængsel her i dag, fordi som sagt skal de tale med alle de døde. Der kommer flere og flere varer, og der kommer flere og flere alt muligt andet. Og der har vi jo Tong. Han får lige et par briller mere, så har han to par. Ja, sådan er det. Og det er et pengetræ. Ikke et hængetræ, men pengetræ med børnepuder og hele baduljen. Morning. Det er jo så skønt, så skønt, så skønt, så skønt. Så var de... Det er helt vildt, ikke? Der har vi bossen for landsbyen her. Good morning, Mr. Banalai. Og der har vi den lokale knallertreparatør. Jo, jo. Why you not make your hair nice today? Så var det. Så var det. Åh, Miss Konsuai. Så var det hvor? Kom, kom mig nu af hatten. Mig Lucina. Jeg er nærmere af lån. Det er jo lov at lån på at tage. Can you speak spontan TV? Can you speak spontan TV? Der har vi jo Mr. Han. You okay today, Mr. Han? Really, really okay. Nu sidder du dig i dag, så er jeg nu i dag.
med Lucy. Yeah, I know. Abba, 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 abba. Oren, bye. Ja, der er delme gang i biksen i dag. Sådan er det jo, når man to gange om året kan tale med de døde. Så er det jo så skønt, så skønt. Hallo, Mar. Så bliver der slået på gong-gongen derinde. Ni godt. Lav, lav. Who are you? You come from moon? Look, Nick Noise, very, very shy today. What the fuck? What happened? It's culture. You come for speak with Papa or what? Not speak, just make a wish and pray for him. Oh, and what about Ban? Yeah, also same. Same? Yeah. Mm. Good morning. Good morning, Bu Ying. Der er alligevel ved at være mange mennesker. De kommer i en lind strøm. Miss Makro. Yeah.
Så skal der snortræk, og alt så alle kan være med her. Prøv lige at se alle de poser. Det er jo helt utroligt. Der er jo ingen, der kan æde alt det der. Morning, Kunpai. Det er jo lidt vildt, ikke? Er det ikke vildt, at det kan samle så mange mennesker? Det er jo helt vildt. Det er jo... Og kæft, hvor det skratter. Det er jo helt vildt. Kamitang salawat na makatayog na kapwan ka tiba na kap na lo na kap peo matama na pengen nyo mo na kap na kapini na kap mo pinong na kap chawan na lahat na tatangkong Gore. I love you. My Lucy. Kunnong. Hop. Hey. Bhagavan tang api vati
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Buddhang saranang kacchami Buddhang saranang kacchami Dhammang saranang kacchami Dhammang saranang kacchami Sangkhang saranang kacchami Sangkhang saranang kacchami Tutiyampi putthang saranang kacchami Tutiyampi putthang saranang kacchami Tutiyampi dhammang saranang kacchami Tutiyampi dhammang saranang kacchami Tutiyampi sangkhang saranang kacchami I cannot. So I cannot make video. Oh, you don't have to. May Lucy. Nå, der har vi jo Misty Eye, og så har vi armen i høj. Nu har du sgu fået noget at se til. Værsgo. Værsgo og spis. Hvordan er det at være arm og være afsløret? I don't care. Nå, okay. Hallo, Ma. You know Camilla Oliefyr? Åh, nik nøj. Thank you.
Det er helt vildt, ikke? Er det ikke vildt, at man kan samle så mange mennesker? Søren, up and speak in hallo, hallo. I come from Krumhækken. Langeland. Nick, oh, stop. Tong. Okay. Så kan man snakke om madsvineri, og nu bliver hele lortet sorteret, og alle de der ris og alle de der, de har kogt, det bliver bare smidt ud. Det er helt vildt.
Okay. To big. Nogen han filmer, og jeg drikker appelsinvand sammen med Mr. Carrot. Skål og tillykke med vores forældre.